Det, der sker her, det er, at jeg er ved at optage MaveMobil.dk podcast nummer 47, vores tech-podcast. Og den handler i dag om det at være en spiller, der gerne vil lave disruption i mobilmarkedet. Er der overhovedet plads, at der kommer en ny ind og udfordrer Samsung og Apple og Huawei på plads nummer 1, 2 og 3 i mobilmarkedet? Kan man gøre det, ligesom Huawei gjorde for eksempel tilbage i 2011 med en bragende succes? De gik fra ingenting og til i dag at være nummer 3 på markedet. Jeg taler med Thor Gøtz, der er ny chef for Motorola i Danmark. Han vil rigtig gerne ind og lave om på det her marked. Og så kan du også møde tech-ekspert David Gulle at komme med en vurdering af, om det overhovedet kan lade sig gøre. Og så zoomer vi ind på Huawei i den her episode sammen med Marie Feldborg. Hun fortæller om dengang, hun var en af de allerførste på kontoret i Huawei tilbage i 2011, dengang ingen vidste, hvem de var. Det er MaveMobil.dk Tech Podcast, episode nummer 47. Lyt med på web, på Android eller naturligvis på din podcast player i iTunes. Du kan også lytte på din iPhone i den app, der hedder Apple Podcast. God fornøjelse.